Vi vil gerne synge en mega god sang. Ja, og vi er sexet af. Ja, vi er sexet af. Ja, vi har selv skrevet den. Okay. Nej, det kan man ikke. Nej, op ad mit, ja. Du starter. MVP. Når vi lørdag morgen føler mig så klar. Jeg stod tidligt op, langt fra mor og far. Jeg tror vi selv skulle jeg sidde her alene. Jeg har musik i blodet, jeg gider ikke at sige. Pause. Ikke til at ligge der og sove, så jeg tager trækket af på bordet op. For vi har ventet alt for længe, vi er så parat til at vælge hele huset. Snart for det MGP, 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 MGP. Det bliver lige en million. Nej. Har som fugle i himlen, siger lige kommunen. For jeg glæder mig til at få kæmpe monstergriner. Det bliver første læg, for vi stikker alle gardiner. Der kan vi godt være pause. Gang i vores fritidsklub. Vi er så længe, vi er så parat. Nej. Til at vælge hele huset, vi er nødt kommer snart. For det er MGP! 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 Martin! Jeg gider ikke høre med musik, jeg ved hvor I bor. Vi har ventet alt for længe, vi er så parat. Til at vælge hele huset, vi er nødt komme snart. For det er MGP! Til at vælge hele huset, vi er nødt komme snart. For det er